Jamen, tillykke med sejren. Vi fik en hjemmesejr i sidste hjemmekamp i denne sæson. Det holdt lidt hårdt til sidst, men I fik sejren. Hvad tænker I om kampen? Jeg tænker, at jeg tykker, vi ædgår kampen i næsten 55 minutter. Men vi er ikke skarpe nog, og Fredrik Savn jobber sig fat og får lidt... ja, så at, jeg tycker det er en konstig kamp. Det er en mærkelig kamp. Jeg tycker vi er bedre end hele kampen, men pludselig så er det overgået på der. Så at, ja, der er vel 30 minutter igen, der fører vi med 5, og så ja. Alligevel så når de op, og der bliver sådan udligning. Ja, der skal vi lukke kampen, tycker ja. Jeg. Men vi boomer noget bra lege, og så der får noget dubbeludvisning, som tager på os. Så at, sådan er det. Men vi spiller også med et meget ungt hold i dag. Yngste i stedet, hvad er det bare? Måske, ja. Ja. Ja, altså hvordan klarede de unge mennesker der i dag? De gjorde det godt. Jeg synes, Mark Trolle er en modig mand. Han går ind nu i anden kamp og ender med at få et straffe til sidst, hvor han bare går all in. Igen, ja. Det har vi set ham gøre nogle gange, og har også en vigtig scoring til sidst. Dækker flot op og tager egentlig rollen rigtig godt til sig i Damgaards fravær i dag. Så det var rigtig flot. Jeg synes også, en gut som Laurits, der har været inde og smage på det i løbet af sæsonen. Han går ind ligesom og viser i dag, at han er fuldstændig rolig og går ind og er meget stabil omkring sit spil og gør en rigtig god figur. Så det var en flot indsats af dem begge to. Hvad med sådan, hvis vi skal tage, nu er sæsonen ikke helt slut, men vi kan godt kigge tilbage på det. Nu er der sådan en opbygning i sæsonen, altså hvor meget synes I, der har I fået opbygget? Hvor meget har I fået opbygget? Altså grundlæggende har vi jo fået kendskab til rækken. Mig og Sanotti har jo ikke spillet den her række før, og holdet er vi kommet meget bedre ind på. Jeg synes, vi har fået lavet et rigtig fint koncept, og vi ved, hvad vores spilplaner er. Nu kan vi bruge den her sæson til at være et rigtig fint afsæt til næste år, hvor vi har næsten hele holdet intakt og får lige et par forstærkninger mere og lidt mere bred trup. Så vi ser meget frem til næste år. Hvad forventer I, at det kommer til at betyde, at I nu kan arbejde videre med stort set den samme trup? Ja, det betyder jättemycket, for at, det er en kontinuitet, og den er vigtig. Og vi er trygge af det. Det er samme trænere, det er samme stab, det er samme spillere. Vi går ind andre året nu, så det känns riktigt godt faktisk. Det känns perfekt. Det er bra jobbet. Sæsonen er ikke slut nu. Vi skal jo også lige have et par sejre over Odense i pokalen, og så Skive på udebanen. Ja. To svære kamper. Ja, det må man sige. Ja. Nu har vi Odense den første kamp i pokalen, og det er en vigtig kamp for os at vinde, så vi kan få en rigtig sjov kamp til at starte op på i august-september måned. Så det er en kamp, vi tager meget seriøst, men vi er også glade for at lige have et par dage til at gøre klar til den kamp. Og så efterfølgende har vi Skive på udebanen i en kamp, som kan gå hen og ind med, at vi kan nå vores top 5, hvis resultaterne flasker sig med, at Fredericia taber til Lemvig. Så vi vil rigtig gerne slutte rigtig godt af, og det... Men det er også en kamp, der også skal bruges til at se på spillet endnu en gang, og få spillet godt kørt ind her inden sæsonpausen. Absolut, og hvis jeg kører ind de unge der også i tanken, så at vi skal ligesom... det er to bra kamper for os i stedet tager noget, der vi kan bruge mye energi på de to kamperne, så det er perfekt. Absolut. Ja. Jamen, tillykke med sejren. Ja, tak. Og vi ses.